Et Martinus-foredrag, og det er om kosten denne gang. Velkommen til Ole. Ja, tak. Godt at se dig igen, og ja. Værsgo, ordet jo, er dit. Jo, tak. Og have en rigtig god aften alle sammen. Ja, jeg har valgt titlen Den sunde kost, og det bliver så ud fra Martinus' kosmologi. Og Martinus, han går ikke sådan i detaljer og laver kogebøger og siger, at man skal endelig spise løg, eller man skal ikke spise løg, eller... Det er sådan lidt mere på et generelt eller på et principielt plan. Og han mener jo naturligvis, at der findes en ernæringsvidenskab, som man skal konsultere, når der findes sådanne spørgsmål omkring det. Og ellers så mener han jo altså også, at en af de ting, der er meget vigtigt, når det drejer sig om kosten, det er jo, at man lytter til sin egen krop. Det er meget vigtigt. Og så er der nogen, der synes, løg, det gør mig så godt, og løg, det smager så godt. Og så er der nogen, der synes, de får det så dårligt af løg, osv. Og det synes jeg, det skal man virkelig gå efter, ikke? Det er jo meget vigtigt at lytte til kroppens signaler. Og jeg tror også selv det der med, at hvis der er noget, der smager rigtig godt, så er der altså også nogle gange, fordi at det er noget, man mangler, eller noget, der er rigtig sundt for en. Martinus har skrevet lidt om smagssansen og smagsløgen, og det, jeg kom ind på i aften, det er jo meget af stoffet, der er hentet fra hans bog, som hedder Den ideelle føde. Og det er noget af det første, han har skrevet. Martinus, han fik jo sin kosmiske bevidsthed i 1921, hvor han siger, han blev indviet. Han fik kosmisk bevidsthed, altså en meget stor bevidsthedsudvidelse. Han forklarer, at han fik en særlig intuitiv sanseevne. Så Martinus er ikke en filosof i den forstand, at han har fundet på noget, eller udtænkt noget, eller har nogle hypoteser eller nogle idéer. Han siger, at hans værk er baseret på sansning. Men den køber naturvidenskaben jo ikke, fordi at de kører jo mere med intelligens, og altså en ren fysisk sansning, og ikke med den intuitive sansning. Så derfor er det jo svært at kontrollere, om det er rigtigt det, Martinus siger. Så skulle vi have nogle andre, som havde intuitive sanser, som så kunne kontrollere, om Martinus han havde oplevet det rigtigt. Men han skriver i hvert fald, at de resultater, som han er nået frem til, dem kan han alligevel fremlægge på sådan en måde, at man kan se, at det er logisk og fornuftigt. Og efter 7 års forløb efter sin kosmiske bevidsthed, der begyndte han så småt at holde foredrag og fortælle om det, og det gjorde han sådan i private kredse. Han fik sin kosmiske bevidsthed i 1921. I 1930 holdt han så sit første offentlige foredrag, og i 1932 udkom første bind af Livets Bog. Og det er jo altså hans hovedværk, 7 tykke bind, Livets Bog. Og så kunne man jo spørge sig, hvad var så det næste, han begyndte at skrive? Ja, det måtte vel være Livets Bog, bind 2. Men det var det faktisk ikke. Det var faktisk Den ideelle føde. Og den kom så som føljeton i instituttets blad, det hedder Kosmos. Og senere blev den så trykt som et lille separat bog. Og der kom også en bog, der hed Bisættelse. Og det var altså lige da han var færdig med første bind af Livets Bog, som en introduktion til hans værk, gik han straks i gang med at behandle det tema, som man kunne kalde for kærlighed til mikrokosmos. Han siger, at der er liv i mikroverdenen, ikke sandt? Vi har jo organer, der er levende, vi har celler, der er levende, og molekylerne er levende. Og det er altså meget vigtigt at praktisere kærlighed til dem. Vi skal ikke blot være kærlige over for mennesker. Vi skal også lære efterhånden at blive kærlige over for dyrene. Og vi skal også lære at blive kærlige over for os selv. Altså vi skal blive kærlige over for vores egen organisme, som er et helt univers af levende mikrovæsener. Og i Den ideelle føde er Martinus inde på, at dyrene har ikke noget problem med at udvælge den gode og den sunde kost. Det gør de nemlig instinktivt. Det kan man jo nogle gange se på en græsmark, at køerne og fårene, de ved udmærket godt, hvad de skal spise. Og så er der altså nogle planter, dem spiser de ikke. Dem går de altså udenom, og de kan smage, eller de kan instinktiv vej finde ud af, hvad det er den gode og den sunde kost for dem. Det er også lidt interessant, at man kan se, hvis både hunde og katte, som en gang imellem går ud og spiser græs, det skulle man jo ikke tro, men det gør de en gang imellem. Og det er så åbenbart, fordi de kan mærke, at det trænger de altså til på et vist tidspunkt, og en gang imellem, så gør de det. Og det ville også være fint, hvis mennesket kunne udvælge sin føde ved hjælp af smagssansen, men det kan mennesker ikke. Og vi er kommet ind i en fase, eller en udviklingsfase, hvor instinkterne er ved at svinde. Vi skal jo ikke blive ved med at være robotter og automater, ligesom dyrene. Vi skal blive reflekterende, selvstændigt tænkende væsener. Vi skal selv lære at resonere og forstå tingene. Vi er altså ved at udvikle et intellekt eller en intelligens, og den skal gradvist tage over
efter instinktet. Vi skal ikke blive ved med at handle på automatpiloten. Vi skal handle reflekteret, og vi skal tænke over tingene. Og nu er vi sådan lidt i et ingenmandsland. Vi kan hverken det ene eller det andet. Og man kan omdanne sin smagssans til at fungere dårligt. Martinus mener, at for eksempel hvis nu man får sin første snaps eller whisky, det brænder jo forfærdeligt, og det smager jo helt forfærdeligt. Og der siger Martinus, jamen er det ikke nemt at se, sanserne de skriger jo stop, det er galt, det er helt forkert, altså det brænder jo som om det er en hel verdensbrand, en hel katastrofe. Eller hvis man tænker på den første cigaret eller den første cigar, man røg, ikke sandt, altså røgen var jo så kvalmen, og mange fik jo kvalme, og det var helt forfærdeligt, ikke? Der siger de ufordærvede sanser, stop, det er slet ikke noget, vi skal have. Men det mærkelige ved det er altså, at man kan omdanne sin smagssans, hvis man bliver ved og ved og ved med at spise forkert. Til sidst synes man, det smager godt. Og så skal det jo være den snaps og den snaps, og hvis man bliver rigtig whisky-kender, ja, den har været lagret i 12 år på et egetræsfad, og det bliver jo en hel religion, og de dyrker jo i den grad, hvordan nu den her whisky smager, eller for den sags skyld, den her rødvin og så videre, selvom det faktisk sviger og brænder i sansorganerne. Til sidst bliver det en enorm stor nydelse. Og det er da også interessant med cigaretter, ikke? Altså for visse mennesker, det er virkelig en stor nydelse at tænde cigaret, ikke sandt? Det smager godt, det er lige hvad man har brug for. Og det er altså så det der, det risikable ved det, at smagssansen kan altså faktisk godt forandres, hvis man bliver ved med at ignorere den og bliver ved med at omdanne den til unaturlige ting. Det er måske ikke så alvorligt, men Martinus nævner det også lige, at det er altså heller ikke godt at spise alt for stærk og alt for krydret mad. I det hele taget altså sådan, hvis der er noget, der brænder, så er det faktisk verdensbrand eller verdenskrig nede i mikroverdenen. Altså hvis nu for eksempel der er verdenskrig her på kloden, første eller anden verdenskrig, ikke sandt, så er det faktisk også en mikrokosmisk brand for jordklodvæsenet. Så er det noget, der brænder ind i jordklodvæsenet. Og på samme måde er det faktisk altså også, når vi spiser krydderier, der brænder, eller tager spiser rå hvideløg og så videre, så det var nu ikke fordi, at Martinus analyserede, han sagde bare, altså noget, det lugter så grimt, det kan da ikke være sundt. Men det er der altså mange i den alternative bevægelse, der er meget uenige med Martinus om, og mener, at hvidløg, det er meget sundt, men jeg tror, det er sådan mere en følelsesag for ham, så nej, sådan noget, som i den grad forpester mikroverden, det kan da ikke være sundt. Men det er der altså mange, der sværger til, og det skal jeg ikke sådan gå ind i. Hvis man synes, det er godt, skal man endelig gøre det. Men altså, mennesket er altså, kan man sige, i sådan en overgangsfase, hvor vi ikke helt kan stole på vores smagssans og vores instinkt, og vi kan ikke helt stole på vores intellekt. Og derfor, det her århundrede, og det er vel næsten, måske i menneskets historie, måske det kommende århundrede også, de tidsepoker, hvor menneskene spiser mest forfærdeligt, ikke? Altså, det er jo helt forfærdeligt, som menneskene spiser i dag. Jeg tænker i hvert fald tit sådan, hvis man går ind i sådan nogle af de her duty-free shops, eller man går i Netto og Aldi, eller de der virkelig lavprisbutikker. Tænk, hvor er der altså meget chokolade og slik og tobak og alkohol og vin og altså kiks og raffineret mad. Altså, jeg synes, det er simpelthen den ene reol efter den anden, som bare er fyldt med junk food, ikke sandt? Og folk, de køber ind i massevis, ikke sandt? Vi har aldrig haft så dygtige læger, og vi har aldrig haft så avancerede sygehus. Så skulle man da tro, at ved hjælp af det kunne man få udryddet sygdommene, men tværtimod. Jo dygtigere lægerne og sygeplejerskerne og sygehus bliver, jo flere og flere patienter bliver der. Og det er netop fordi mennesken er inde i en meget stor eksperimental zone, hvor vi eksperimenterer med tingene. Og netop på grund af, at vi ikke kan spise og drikke på den sunde måde, kommer der så mange sygdomme. Men jeg synes så alligevel, at man er ved at komme langt i dag. Nu taler man jo meget om livsstilssynder, og det er ved at blive videnskab, at der er visse ting, man skal undgå. Og det er jo, jeg ved ikke, de her 4-5 store synder, altså. Hvis der er et menneske, som spiser meget sødt mad, altså meget sukker og meget fed mad, og som ryger og som drikker alkohol, og som ikke motionerer ret meget, så er man altså næsten sikker på at blive helt syg i det her liv. Selvom man starter livet med et godt helbred, ikke sandt, altså. Hvis man ryger og drikker, lader være med at motionere, spiser sukker og fed mad, og de fleste, der lever sådan, de ender med at få hjertekarsygdom, og der er så mange, som får diabetes 2. I gamle dage kaldte man det gammelmandssukkersyge, men den kommer meget, meget tidligere, så det kalder man da næsten ikke mere. Selv børn kan få det, det kalder man diabetes 2. Og det er jo selvfølgelig det, at Martinus siger, jamen altså, man kan da godt skrive om sundhed og forklare om det, men den største og den bedste pædagog, det er jo altså erfaringen med sygdommene.
Og det er jo altså virkelig noget, folk respekterer. Og det er jo så også det, der virkelig sætter sig det store indtryk. Jeg synes da, jeg er da lidt imponeret af, at man er kommet så langt med for eksempel med rygepolitikken i Danmark. Man har gået ind for at forbyde rygning på offentlige steder og på restauranter osv. Altså det viser jo lidt om, hvordan den almene forståelse af tingene alligevel er vokset utrolig meget i den seneste tid. Så det gælder faktisk om at mærke efter, hvad det er sundt og godt for en, og virkelig også prøve på at stole på sine sanser, og ikke begynde at fylde med unaturlige produkter. Generelt kan man jo sige, at hvis man spiser tingene, som de er serveret fra naturens hånd, det er det sundeste og det rigtigste. Altså, det er altså virkelig en god ting, hvis man kan undgå at raffinere og ændre på produkterne, ikke? Og der er også mange, der siger, at hvidt sukker og hvidt brød, det er jo det værste, der findes. Og det er jo netop fordi, at så får man alle kalorierne, men man får ikke de der vitaminer og de mineraler, man har brug for. Og så kan kroppen jo mærke, at der mangler nogle vitaminer og mineraler. Og så har man jo appetit efter at få noget mere, fordi kroppen mangler noget, ikke? Og så kan man jo nemt komme til at spise for meget. Og det er jo sådan i naturen, der er det jo tit fordelt, præcis som det skal være med kalorier, vitaminer og mineraler osv., at man får det i det rette forhold. Så derfor kan man jo generelt sige, at det er meget uheldigt at spise raffineret mad. Så, og menneskene vil også mere vende tilbage til at spise en naturlig kost. Jeg var i Rusland i 93, 94, 95. Og jeg synes, det var interessant at se, at de var jo så fattige, de havde ikke så meget. Men hold da op, mand, hvor fik de meget ud af deres kolonihaver og deres haver, ikke sandt? De spiste jo store mængder rødbeder og gulerødder og kål og kartofler og løg osv. Jeg havde det meget fint derovre som vegetar, og jeg synes også, det var interessant. Altså, jeg synes faktisk, man fik sådan en relativt sund mad, ikke sandt? Fordi det var ikke alle de der kiks og pasta og sovs og alle de der naturlige, unaturlige, altså raffinerede produkter. Men det, som jeg jo vil koncentrere på her, det er jo så det, Martinus har at sige om den sunde og den usunde kost. Og det, der er det helt store ernæringsproblem for menneskene i dag, det er, at de spiser meget kød og tror, at det er meget sundt at spise kød. Og det mener Martinus altså, at det er ikke sundt for menneskene nu om dage at spise kød. Og det er så det, man skal forstå, at noget det kan godt være sundt for nogen, men ikke for andre. Og for løver, tiger, hunde og katte, så er kød meget sund mad. Så det er ikke noget vejen med kød. Og de er så på et udviklingstrin og har et fordøjelsessystem, som er gearet til, at det er meget sund mad for dem. Og der er jo også mange aber, som kan leve vegetarisk, og det har vi måske også gjort. Martinus har været inde på, måske har det været. Han har i hvert fald antydet, at det kan have været nogle naturkatastrofer, som har gjort, at menneskene for nogle 10.000 år siden gik over til at spise kød. Man kan da i hvert fald se, de mennesker, som lever nede i Nepal og Tibet og sådan nogle steder der, der kan man ikke dyrke ret mange grøntsager. Der er man jo meget afhængig af jakoksen og dens mælk og ost og alt, hvad man kan få af det. Og hvis altså der har været hungersnød, og der ikke har været mad nok, så begynder dyrene jo også at dø af sult, og menneskene dør af sult, ikke sandt? Og så er det jo klart, at så skal dyrene jo slås ihjel, og så begynder man jo, og så når det ikke engang er mad nok, jamen så er det jo meget naturligt, og så begynder menneskene at spise dyrene, ikke sandt? Som Martinus har været inde på, det kan være, at det er det, der har gjort, at menneskene midlertidigt har fået smag for kød. Også igen der, så kan altså også smagsløgene forandres, så kød begynder at smage godt. Og det er det jo også mange, som, altså man er jo så vant til den der duft fra mors frikadeller eller medisterpølser, og det har man spist så tit, og man synes, det smager så godt. Og det er så også fordi, at smagsorganerne igennem en længere tid har vendet sig til kødprodukterne, sådan så de faktisk ikke reagerer mod kødprodukterne. Men Martinus taler om, at der findes nogle livsenheder, og det er et symbol, han har kaldt for livsenhedsprincippet. Og det der symbol kunne godt symbolisere hele det levende verdensalt. Og det kan symbolisere et menneske, og det kan symbolisere et lille mikrovæsen. Men alle levende væsener har et evigt jeg. Man har en evig jeg-fornemmelse. Når man snakker om evigheden og uendeligheden, så tror folk tit, det er noget, som findes uden for en. Ikke? Men altså det der med, at man har evigheden, det er også noget, man kan søge i sig selv. Jeg er ikke sådan så meget ekspert i det her med meditation, men jeg har indtryk af, at der findes meget buddhistisk meditation eller zen-meditation. Og jeg har også læst ganske hurtigt
Eckhart Tolles bog om nuets kraft, ikke sandt? Og så vidt som jeg opfatter det ud fra med den her baggrund, som jeg har her, så er det faktisk, at man søger ved en meditation og ved at stoppe tanken, man søger at opleve sin egen evige kerne som sådan en slags stilhed. Og så vi har altså alle sammen i os vores væsenskerne, vores jeg, som er noget, faktisk stille og ubevægeligt. Det er altså vores evigt uforanderlige væsenskerne, det er jeg. Og vi har alle sammen denne jeg-fornemmelse. Jeg tror også, det bedste, man kan sige, det er, når folk de bliver hele tiden ældre og ældre. Man kan selvfølgelig godt se på kroppen, man bliver ældre, men man føler jo, at man er den samme. Man føler ikke selv, at man er blevet ældre, og det er man i virkeligheden heller ikke, for man har det samme evige, uforanderlige jeg inden i sig selv. Men dette jeg har så altså en evne, en skabeevne til at skabe. Det har en evne til at opleve igen materien, som Martinus taler om skaberen og skabeevnen. Og her ser vi det skabte resultat. Han har sådan en tredeling af det levende væsen, X1, X2, X3. Skaberen, skabeevnen og det skabte. Og det er så vores skabte organisme, men den består af levende organer. Men hvert organ er ikke bare levende, hvert organ er også et individ, som har et individuelt jeg. Og organerne har et jeg, en skabeevne, og det skabte resultat, det er jo organet. Men organet, det består af levende celler, og cellerne er også individuelt, de har også et eget jeg. Og de er altså også levende væsener. Og sådan et cellevæsen er så altså så opbygget af molekyler, og disse molekyler har også et jeg, en skabeevne og et skabt resultat. Og I kan godt se, at det der, det fortsætter, det kan fortsætte i det uendelige nedad, det kan vi bare ikke se detaljerne, det er ligesom med fraktalerne, man kan blive ved med at rejse nedad. Jeg tror nok, det der, det er også det, man kalder for et hologram, ikke? Altså at delen er identisk med helheden. Og sådan er det med alle levende væsener. Hele universet er ligesom os, og vi er altså, og mikroindividerne er altså også ligesom os. Så det er altså sådan et generelt princip, som går igennem hele universet. Det er levende væsener inden i levende væsener inden i levende væsener inden i levende væsener. Og sådan en celle der kan man altså kalde for en livsenhed. Og så vil jeg vise et symbol af Martinus over den vegetariske og den animalske føde. Der står registrer nummer 38. Det er altså Martinus symbol nummer 38, og det kan man finde i det evige verdensbillede bind 4. Det er også det, vi populært kalder den fjerde symbolbog. Og den her trappeformation skal symbolisere, at vi kan befinde os på forskellige udviklingstrin, og afhængigt af udviklingstrinet, så findes der altså den optimale kost. Der findes altså forskellige kost, som er god for en, afhængig af hvilken udviklingstrin man er på. Og jeg tror lige, at jeg går herover på den anden side. Her med den orange farve symboliserer Martinus altid dyreriget. Den orange farve, det er også tyngdenergien og eksplosionsenergien, og det er dyrerigets farve. Og her ser vi så et trin, som er halvgult og halvt orange. Og det er der, hvor jordmennesket er. Han bruger også et sted det udtryk, vi er en sort flygtning mellem to riger. Vi er midt imellem dyreriget og det rigtige menneskerige. Vi kan jo være grusomme og lave krig og myrde, og vi kan føre økonomisk politik, så folk bliver udsultet og dør og så videre. Men vi kan også være meget humane og kærlige og hjælpsomme. Så her har vi altså jordmenneskenes udviklingstrin. Det er også symboliseret, altså sådan tager Martinus i hvert fald, Sfinksen. Det er en gådefuld skulptur, fordi den har et menneskeansigt med en dyrekrop, og det tolker Martinus sådan. Det er et symbol på os. Det er et symbol på det jordiske menneske. Halvt dyr og halvt menneske. Derfor halvt gult og halvt orange. Og heroppe på det gule trin, det er altså følelsesenergien, det er kærlighedsenergien. Her har vi altså det rigtige menneskerige. Og det kender vi ikke så meget til, men vi har haft Buddha og Jesus. Og Martinus siger altså, at Jesus sagde jo også, mit rige er ikke af denne verden. Fordi det her, det er jo vores verden endnu. Men vi skal komme til en verden, som er det rigtige menneskerige. Eller denne vores planet skal vi forvandle til et rigtigt menneskerige. Og vi er jo godt på vej. Hvis man studerer historie, kan man jo se de kæmpe store fremskridt århundrede for århundrede. Hvorfor skulle de stoppe nu? Hvorfor skulle fremskridtene ikke fortsætte? Og her går vi over på nogle åndelige tilværelsesplaner. Og her går vi ind på et tilværelsesplan, som hedder visdomsriget. Og det er her, det intelligente design bliver lavet til alle organismer i naturen. For den sags skyld til kloder og til molekyler. Jeg ved ikke, om I så DR2 i går tirsdag. Der var der nogle nye hypoteser om, hvordan vores solsystem var blevet født og dannet. Meget interessant. Man kom næsten sådan til at tænke på makrokosmisk seksualitet. Det var sådan den ene eksplosion efter den anden, som havde gjort, at det blev dannet på den her måde. Og det mener Martinus jo også, at det er jo også bevidste kræfter. Altså ligesom når et barn bliver født,
så er det jo et menneske, som inkarnerer, og i samarbejde med moderen, så opbygger det diskarnerede væsen en ny krop. Det er jo ikke bare tilfældige kemiske processer, der producerer et velskabt baby. Og det er der altså heller ikke i universet. Men det er jo så her i visdomsriget, hvor man sysler med udformningen af alle mulige organismer i mikrokosmos og mellemkosmos og makrokosmos. Og det er den guddommelige verden, og der holder det. Her kan I så genkende en figur med en trekant i midten, og den violette farve, det var det, der før var rundt. Det var altså jeget og skabe evnen, og herude har vi det skabte resultat. Her har vi den livsenhed, som altså man spiser i dyreriget, altså som rovdyret spiser. Og den røde farve skal symbolisere, at det er et væsen, som har noget instinkt, som altså har en vis anelsesevne, en vis fornemmelsesevne, men den har altså også med den gule farve meget følelse, og det har også en lille smule intelligens. Det er jo klart, at rovdyr, de begynder at udvikle lidt intelligens med, hvordan de bedst kan fange byttedyr, og byttedyr udvikler også en vis intelligens, hvordan de bedst kan undgå det. Og her har Martinus så med den her zigzaglinje vist vibrationsniveauet for sådan en animalsk livsenhed. Det er altså et lille dyr nede i mikroverdenen. Det kunne måske altså bare være en celle i et stykke kød. Altså at det kunne være en dyrisk celle, og det kan egentlig også godt være et dyrisk eller et animalsk molekyle. Og der taler Martinus altså om, at sådan en celle, den udgør en livsenhed. Han kalder det også nogle gange for en A-livsenhed. Denne celle, den skal dræbes og nedbrydes, for at dens indhold af næringsstoffer kan frigives. Og de små næringsstoffer, som kan passere ind over tarmvæggen, det kalder han så for B-livsenheder. Han arbejder altså med to livsenheder, A-livsenheder og B-livsenheder. Og B-livsenhederne, det er dem, som han har tegnet der med den røde farve. Det er kort og godt, altså når vi nu har fået noget ned i maden, og mad ned i maven, og det bliver nedbrudt, og så bliver det yderligere nedbrudt ved enzymer i tolvfingertarmen og tyndtarmen, altså. Og det bliver så nedbrudt til nogle små bestanddele, som så kan absorberes direkte ind over tarmvæggen. Alt, hvad der direkte kan optages i kroppen, det er B-livsenheder, og det de er beregnet til fra naturens side, og de beliver organismen, og man får kraft og styrke af at få disse B-livsenheder. Men før disse B-livsenheder er frigjort, så er der altså noget, der skal dræbes. Og det vil sige, at disse små dyriske enheder der, de skal dræbes. Og her har han så med gul og grøn farve vist, at de har altså et vist bevidsthedsliv. Og vi ser her en stiplet linje, der er forbundet op til det her. Her ser vi så sådan nogle, hvad skal man næsten sige, sådan forkvaklede grønne og gule figurer. Og det er altså sådan et symbol på den smerte og den lidelse, som de får ved at skal dræbes og nedbrydes. Her har Martinus tegnet et vibration for den vegetariske føde, og den vegetariske kost, ja, det består jo af selve plantens krop, altså rød og blade, stængler og blade, eller hvad hedder det, rod, stængel, blad, måske også blomsten. Men der findes altså også en slags finere vegetarisk kost, og det er jo, hvis man ikke tager selve plantekroppen, men det, som den har afsat til den næste generation, altså hvis man siger frø og kerner og frugtkød, det er jo ikke noget, som planten oplever livet igennem. Altså taler man om rod, stængel og blade og blomster, så kan man jo forstå, at der kommer nogle fysiske impulser, og planten oplever livet igennem det. Det er jo selve plantens krop, det er dens livsoplevelsesredskab. Meningen med plantekroppen, det er, at planten skal opleve livet igennem det. Men meningen med frø og kerner og frugtkød osv., det er jo, at det er næring til de kommende generationer, og det mennesker og dyr lever jo også af frugt og bær, og det er jo en naturens gave, som også er designet til, at de skal kunne leve af det. Men her ser vi så altså, at der er den røde kraftige kris, der symboliserer altså, at når man spiser det, så skal man alligevel dræbe nogle planteceller. Men planten har ikke nerver, ligesom vi har. Planten kan opleve på det fysiske plan, men det er meget en anelsesfornemmelse. Det er en meget diffus sansning. Den kan ane, det er behageligt, det er ubehageligt. Den kan mærke, om der er lys eller der er mørke, men den kan ikke se billeder. Den har sådan meget svag, så den kan godt føle ubehag ved at blive dræbt, men ikke nær det samme som dyr, som har
nervesystem og hjerne, de kan føle realistisk smerte ved. Heroppe har Martinus så tegnet frugtkødslivsenheden. Det er altså de livsenheder, som findes i frugtkødet. Og frugtkødet, det er jo næsten ren oplagsnæring, hvis man tager et æble. Der findes vist nok nogle ganske få levende celler i selve skallen, rundt omkring ved skallen. Og så er det jo klart, at frøet inde i kernehuset der, der findes jo altså også nogle kimceller der, som har en vis vitalitet. Men meget af det er jo næsten bare kemisk oplagsnæring, som den ikke oplever så meget igennem. Og fra naturens side af, så er det altså designet til at være til gavn og glæde for de kommende plantespirer, men altså også for dyr og mennesker. Og så har Martinus indtegnet et vibrationsniveau her, og det skulle markere menneskenes nuværende udviklingstrin. Og derfor ville det sundeste være for mennesker på det her udviklingstrin, at spise en blanding af vegetariske produkter og frugt og frugtkød, altså et sted derimellem. Martinus argumenterer for, at det er ikke godt, at vi på vores nuværende udviklingstrin vil være frugtarianere. Jeg møder det en gang imellem, når jeg vil foredrage, at der er nogen, de sværger til, at man skal leve af frugt. Og det mener Martinus altså, der er vi ikke kommet til endnu. Så derfor kan man, mener han, at det er ikke så heldigt. Og ernæringsvidenskaben vil man måske gå ind på, at vi ikke kan få alle de stoffer, vi skulle have ved at spise frugt. Der er meget lidt protein, og det kan være, der mangler nogle vitaminer osv. Så det er bedre med sådan en blanding. Men kødet har en alt for voldsom vibration i forhold til menneskets udviklingstrin. Derfor er kød meget usundt for mennesker. Og mennesket skal bruge en stor kraft og en energi for at nedbryde kødet. Og det er altså noget, som tapper mennesket for kraft og energi. Men så er det jo så mennesket på et tidspunkt, der er blevet så intelligent, at de har opfundet ilden. Og så kan de så begynde at stege og koge og bage osv. Og så kan man nedbryde kødet. Så kan man godt fortsætte med at spise kød lidt længere tid. Egentlig kunne man ikke tåle det mere, det var altså for stærkt. Men så takket være, at man kan koge og stege og bage, så kan man fortsætte med at spise kød. Men alligevel, så tager det altså en vis kraft af at spise det. Og Martinus er inde på, at det er tit, man mærker ikke noget usundt, fordi hvis man gør lidt usundt hver dag, hver eneste dag, så kan man ikke mærke den forskel. Det er jo ligesom, hvis man drikker lidt øl hver dag, så kan man ikke mærke forskellen fra dag til dag, eller hvis man ryger 10 cigaretter om dagen, så kan man ligesom ikke mærke forskellen fra dag til dag. Og sådan er det altså også, hvis man spiser kød hver dag. Man kan ikke mærke forskellen fra dag til dag. Men i det lange løb, så har det altså en effekt, eller så har det en virkning. Og i det lange løb, så tapper det altså mennesket for kraft og energi at spise kød, hvilket gør, at mennesket bliver svækket af at spise kød. Og jeg tror nok, Martinus har antydet, at mange af de kræftformer, man har i mave og tarm og lever og nyre og hele det her fordøjelsesområde, det skyldes altså, at kroppen er blevet overanstrengt ved at spise kød. Så Martinus han kan altså i den grad anbefale, at man holder op med at spise kød. Og han mener altså også, at det er stærkt sygdomsfremkaldende. Og derfor, selvom vi får så dygtige læger og sygeplejersker, så hjælper det jo ikke så meget, når de spiser så usundt. Og Martinus han skrev den ideelle føde omkring 1934-35, men han skrev også, at han var overbevist om, at naturvidenskaben ville komme til at bekræfte, at den animalske føde er usund. Altså han var helt sikker på, at ved videnskabelige undersøgelser ville det efterhånden blive bekræftet. Og der er jo altså kommet flere og flere inden for biologien og biokemien, så kom man da rigtig gang i fedtforskningen i midten af 1950'erne. Og der var det, man kom på det her med kolesterol og det mættede fedt. Altså der fandt man ud af, at det var farligt at spise alt for meget mættet animalsk fedt. Mættet, det er altså mættet med brintatomer. Hvis man har et fedtstof, der har et maksimalt antal brintatomer, så er det mættet. Men så er der nogle gange nogen, der har en dobbeltbinding mellem to kulstofatomer. Den ene binding kunne godt have bundet noget brint, men hvis den ikke gør det, så er den altså umættet. Og det er så noget, man er kommet på senere, at man skal passe på med ikke at få alt for mange mættede fedtsyre. Man skal også have nogle af de umættede. Men der synes jeg, at alt det her med hjerte- og karsygdom osv. i midten af 50'erne, der kom man altså ind på at bekræfte, at animalsk fedtstof det var farligt. Og i USA har det jo været mange forskningsstudier i kræftsygdomme. Og de konkluderer jo stadigvæk, at frugt og grøntsager beskytter
mod kræft. Men jeg tror jo altså, det er deres konklusion. Men det vil altså sige, at jo mere frugt og jo mere grønt man spiser, jo mindre kød, jo mindre risiko er det for, at man får kræft. De benytter så bare formuleringen, at det er frugt og grøntsager, det beskytter mod kræft, i stedet for at sige, at det er kød, der er kræftfremkaldende. Og lige her for nylig, så kom der nogle undersøgelser. Jeg tror også, jeg har glemt sidste gang, hvad der var for nogen. Hvordan skal nogen, der kan hjælpe mig? Lige her for nylig har der også været nogle forskningsresultater, som er blevet publiceret, som klart viste, at kød var meget usundt. Det kan være, at jeg kommer på det i løbet af timen, eller der er nogen, der kommer på det. Men der er altså nogle ret friske forskningsresultater. Ja, du siger her. Nej, jeg ved ikke, om det er frugt, at det hører, at man siger faktisk også nordisk. Så er det ikke så godt, at man får meget frugt, for det kød er så meget frugt. Ja. Så det bliver sagt her på første række. Nej, jeg tror, jeg vil vente med at spørge til dem alligevel, fordi at, der er så meget, jeg vil sige. Men hvis I ikke husker, hvad I vil spørge om, så tror vi, venter med det. Jo, men det er jo klart, at vi er på forskellige breddegrader. Det er forskellige systemer, man skal prøve at spore sig ind efter. Og det her med føden, det er altså en meget langsom udviklingsproces. Det er noget, man skal udvikle sig frem til. Martinus har jo skitseret, altså længere frem i tiden, så vil vores fordøjelsessystem blive meget mindre, fordi at vi skal ikke nedbryde så grove ting, og så vil vi altså, han ser sådan menneskenes kropstype i fremtiden, der vil vi alle sammen blive højere og slankere, fordi at hele det her voldsomme fordøjelsesapparat, det vil ganske gradvist blive mindre. Men der er vi jo inde i en biologisk udvikling, og det er jo noget, som selvfølgelig går over flere hundrede år. Det er jo ikke sådan noget lige, der ændrer sig natten over. Men man kan i hvert fald sige, at når vi nu begynder at spise anderledes, ikke sandt, så er vi faktisk allerede selv at forberede en ny kropstype. Og det ligger jo selvfølgelig meget imod darwinismen, for darwinismen siger, at de eneste forandringer, det er, når der kommer nogle mutationer, og hvis de mutationer giver en overlevelsesfordel, så overlever de. Det er den eneste måde, man kan forandre sig på. Det spiller ingen rolle, hvad man træner og øver sig i. Det eneste, man må vente på, der kommer en gunstig mutation. Men det er Martinus altså ikke enig i. Han mener altså virkelig, at vi kan påvirke vores organer, vores kropstype ved at begynde at spise på en bestemt måde, fordi det sætter sig altså sine spor, at man spiser på en bestemt måde. Og så er der så altså også en anden ting, altså udover at kød er usundt for os på vores nuværende udviklingstrin, så er der altså også et meget alvorligt aspekt ved det, det er det rent skæbnemæssige, eller det karmiske aspekt. Så der er altså to meget alvorlige aspekter ved kødspisningen. Det er, at det er meget usundt for menneskene, og det er altså det, at man kan få en meget alvorlig karma af det. Og der gælder altså en lov, og det er, at man er selv beskyttet i samme grad, som man beskytter andre levende væsener. Og der, hvor man ikke beskytter andre, der har man huller i auraen. Eller hvad skal man sige? Der er man ikke selv beskyttet mod at komme til at opleve noget ubehag. Og Martinus mener altså, at hvis man vil have beskyttelse mod ulykker, så skal man blive vegetar. Fordi at det fungerer på den måde, altså hvis man spiser kød, så fungerer det på den måde, at man har udført en handling, og så har man udsendt en energi. Og det siger Martinus så, at det bliver transformeret til det principielle i handlingen. Og så bliver det faktisk sendt ud i en karmabue, og som går ud i verdensrummet. Og Martinus sagde, at med hans kosmiske bevidsthed, var det lige så nemt at iagttage sådan nogle skæbnebuer, som det er for os at se biler og cykler i gaden. Han kunne altså se, men det var ikke selve handlingen, det gik ud, det var det principielle i det. Og det er altså det, at et dyr oplever, at det bliver dræbt nærmest ved en ulykke. Det er ikke dræbt, de havde menneskene, ikke vrede på dyrene. Men lige pludselig så bliver dyret slået ihjel. Og derfor er Martinus inde på, at mennesker kan opleve virkningerne af kødspisning i form af ulykker. Det kan være, at man falder og brækker arme og ben. Eller rent altså, man får metalgenstande ind i kroppen ved forskellige former, man skærer sig. Eller altså også ved flystyrt og bilulykker osv. Så Martinus mener virkelig, hvis man vil have beskyttelse mod ulykker, så gælder det om at blive vegetar. Og ellers så er det jo ikke sådan, at Martinus han kritiserede folk og angreb dem. Altså folk skal jo gøre det, de har lyst til. Og Martinus sagde, og han har også skrevet i en lille bog, at han ville da hellere være sammen med en glad og tolerant kødspiser, end med en fanatisk og sur vegetar. Men altså, og folk skal selvfølgelig gøre som det, og det kan være en meget hård anklage. Det kan også være meget svært for folk at kapere det her med ulykkerne, hvis de selv eller har nogle meget
har haft svære ulykker, eller hvis de ligefrem har nogen i deres nærmeste kreds, som er døde ved ulykker. Men det er altså ikke nogen straf. Det er altså det, at hvis man selv har været med til, så at sige, at metalgenstande er trængt ind i dyrenes kroppe, kan man selv få det samme tilbage. Men det er det formål, at man skal få sådan en medfølelse, at man kan ikke nænde at gøre det. Og jeg tror nok, at der er mange i dag, som ville være vegetar, hvis de selv skulle slagte dyrene. Altså, jeg tror ikke, der var ret mange, som selv ville kunne gå hen og slagte en kalv og stikke kniven ind i pulsåren der, tappe blodet af den og flå skinnet af og stå med en kniv og partere. Og det tror jeg, der var mange mennesker. Så ville de ikke spise kalvekød, hvis de selv skulle igennem den proces. Og det er kun godt, for det viser jo bare, at menneskene er blevet mere humane. Man bliver sådan lidt snydt, fordi man kunne bare lige hen og købe sådan en plastikpakke der i frysedisken eller i køledisken, så man tænker ikke lige over, hvad det er for noget. Så er der nogle andre, der har gjort for en. Så det er da et mægtigt fremskridt, at mange ikke ville kunne. Og det er også meget interessant, hvis børn har kæledyr, kaniner og får og geder og sådan noget, hvis de så altså lige pludselig skal slagtes, der er der altså virkelig noget, der rører sig ind i børnene. Det kan de slet ikke forstå, at de skal slagtes og spises. Og sådan er det jo måske også mange, der er blevet vegetarer. Jeg har hørt om Marty Feldman, som har lavet så mange morsomme film. Jeg er jo helt vild med Marty Feldman. Efter sigende, så boede han jo inde i London, og han så jo bare hunde og katter og heste og duer og sådan noget. Og så var han på sommerferie ude på landet, og der så han så, hvordan de slagtede grisene og fårene. Og siden den tid, så har han altså været vegetar. Han var så ikke klar over, at det var sådan, det forholdt sig, at det var sådan, at man fik kødet netop ved, at han så, at de slagtede kaninerne og fårene og altså kæledyrene. Så det gjorde altså meget dybt indtryk på ham. Så det er altså også dette skæbnemæssige aspekt ved det. Det er måske også mange, de synes, det er mærkeligt. Altså, hvis nu der er 250 mennesker, der falder ned med et fly og bliver dræbt, og der er mange, der taler om det, der er en kollektiv skæbne eller sådan noget, men altså, det er jo rigtigt nok, at de får skæbneudløsningen samtidig, men det er alligevel resultaterne af noget individuelt, at de selv har gjort. Og så hører man jo også så mange historier om, at så ringer vækkeklokken ikke, og så er der en, der ikke kommer med flyet, og så er der lige pludselig en, der kommer med på en afbudsrejse. Og det har hørt også om den der en færge, der gik ned i Østersøen osv. Der var også nogle lastbilchauffører, der kom fra Polen, og i sidste øjeblik, de ville med, men tollerne, de skulle absolut undersøge, og de kom for sent til færgen, og de blev så vrede over, at de kom for sent til færgen, fordi tolleren skulle gå undersøge, og så viste det sig bagefter, at de blev vrede osv. Sådan kan altså der også være mange små reguleringsmekanismer, som ser til, at man får den skæbne, man skal have. Og med hensyn til sundheden, så ser Martinus det jo i et reinkarnationsprincip, og sundheden, den bliver altså ført videre fra liv til liv. Og det vil altså også sige, at hvis man lever meget sundt i et liv, jamen, så bliver man født meget sundt i næste liv. Og lever man i stor sundhed og med stor livskraft, jamen, så bliver man også født med en stor sundhed og en stærk livskraft næste gang. Men har man praktiseret livsstilssynder i et liv eller flere liv, og har svækket sin organisme, så bliver man født i en tilsvarende svækket krop. Og det vil altså også sige, at hvis et barn bliver født med en sygdom, så skal årsagen findes i tidligere liv. Det er selvfølgelig rigtigt nok, at det har fået nogle gener fra forældrene af. Og så siger man, at det er forældrene, der er skyld i det. Men sådan ser det ikke ud i et åndsvidenskabeligt perspektiv. Så er det jo altså væsenets egen evige fortid, der er bestemmende. Og i den ideelle føde går Martinus også ind på at tale om, at der er børn, som bliver født med stofskiftesygdomme. Og det kan for eksempel være, at begge forældre er overvægtige, og barnet bliver altså også overvægtigt, ikke? Det synes jeg selv, da jeg læste biokemi, det var noget af det mest fascinerende, da jeg kom til det hed inborn metabolic errors, medfødte stofskiftesygdomme. Og der kunne man så lige frem gå ned på at sige, dengang DNA-molekylet blev kopieret, blev der lavet en fejl på det sted der. Og den fejl gør, at nu kommer der en forkert aminosyre ind i det der enzym, og nu virker det der enzym ikke, og så kan det ikke fordøje det stof, og så bliver det, og der synes jeg, det var meget fascinerende, at man helt ned på molekylært niveau kunne vise, hvordan maskineriet ikke virkede. Og der er det så, at man inden for naturvidenskaben siger, jamen den stofskiftede sygdom skyldes en kopieringsfejl, som er opstået ved en tilfældighed. Det er bare en mutation, så det er bare bad luck. Man har trukket en nitte i livets lotteri, og så har man så fået den sygdom. Men Martinus forklarer, at vi har i vores overbevidsthed et skæbneelement. Han taler om, at jeget og skabeevnen, det er en evig struktur. Så det levende væsen er altså skruet sammen på en meget speciel måde. Vi har både en evig struktur
og en skabt eller en timelig struktur. Kroppen, det er et redskab, ligesom man kan have en bil eller en cykel nogle år, ikke? Så har man altså også et krop, det er også et redskab, det kan man så måske have 70, 80, 90, 100 år, så er det der redskab udslut, og kroppen går under, men bevidstheden går ikke under. Og alt det, man har lært sig i løbet af livet, det bliver koncentreret i noget, Martinus kalder for talenter, eller talentkerner. Og disse talentkerner, de bliver udstationeret i den evige struktur. Derfor forsvinder talenterne ikke med kroppens undergang. De bliver bevaret i en åndelig struktur, og kan derfor overføres til næste liv, ikke sandt? Og det vil altså også sige, at resultatet af al vores træning overføres til næste liv. En gang så må vi regne med, at vi har været nogle små rundorme eller fladorme, som har haft et nervesystem, for som nærmest var ligesom en knappenål. Bare lige sådan en lille streg ned ved ryggraden, og så sådan et lille hoved hen for inden der, eller sådan en lille knop der. Og så har vi jo trænet og øvet. Altså vi har jo op igennem hele dyreriet, fra orm til fisk til krybdyr, til abe, til menneske. Vi har i den grad trænet og øvet vores fin motorik. Det er jo talenter. Og for hvert liv, vi har trænet og øvet, så har vi fået bedre og bedre talenter. Så det har jo taget hundreder af millioner år faktisk for os at udvikle vores geniale hjernesystem, hjerne- og nervesystem. Og hele blueprintet, altså hele tegningen og skitsen til det, det ligger i vores talentkerner. Og de er altså gradvis vokset og gradvis blevet udviklet liv for liv. På et tidspunkt, så begynder blomsterne at lave blade, som kan fange insekter. Og nogle gange kan man falde ned i blomsten, og man kan falde ned i nogle blade. Og så begynder de planter at udskille et enzym, som kan fordøje insekterne. Så begynder de faktisk med en mave. Det er det allerførste gang, man begynder med et forbrændingsfordøjelsesprincip. Det er kødædende planter. Og der begynder man så også at træne et talent op for mave. Det er jo meget simpelt fordøjelsessystem. Man har bare lige sådan en kande og så et lille enzym. Så kan man trække lidt næring ud af det. Men vi får jo meget kompliceret med mave og 12-fingertarm og tyndtarm og tyktarm, og det bliver udviklet sig. Men det er altså noget, man træner og træner. Så hele vores fantastiske fysiologi, hele vores alle organers funktioner er noget, vi har trænet op over mange liv. Og det findes lagret i talentkernerne, og det garanterer, at det kan overføres fra liv til liv. Men så er det så altså, at ved usund levevis, så kan man altså ødelægge det. Og der er Martinus så for eksempel inde på, hvis man spiser for meget, hvis man hver dag spiser en lille smule for meget, det kan være meget fristende her på skolen med den gode mad, ikke sandt? Morgen, middag og aften, så bliver man fristet til måske lige at spise lidt mere. Men der er også mange mennesker, altså de har ligesom gjort det til et livsstil. De lever altså for at spise, altså ligesom det med fine menuer, forretter, hovedretter, efterretter, fine desserter. Altså det er simpelthen livet at spise dejligt, ikke? Og de kan komme ind i en sådan vane med, at de spiser for meget hver dag. Men når man gør det hver eneste dag, så lægger man ikke mærke til det til sidst. Men det er alligevel en overbelastning af fordøjelsessystemet, hvis man spiser for meget hver eneste dag. Så saboterer man talentet for en normal stofskifte, for en normal fordøjelse. Og derfor kan man i næste liv blive født med medfødte stofskiftesygdomme. Fordi at ved at man har misbrugt maskineriet, hvis man bliver ved med at kaste grus i et maskineri, så går det jo i stykker til sidst. Og hvis vi bliver ved med at overbelaste, så kaster vi på en måde også grus i vores fordøjelsesmaskineri, ikke sandt? Og så går maskineriet altså lidt i stykker. Og det bliver altså markeret i de der talentkerner, at de bliver delvist defekte. Og så er det så, at de der defekte talentkerner, de bliver ved reinkarnationsprocessen tiltrukket til defekte gener og kromosomer. Så den fejl, der var i DNA-molekylet, den er det levende væsen blevet knyttet til, fordi det selv har en tilsvarende fejl i sin egen bevidsthedsstruktur. Så den dybeste årsag til medfødte sygdomme er ikke selve den genetiske fejl, men det er altså det, at man har fået en bevidsthedsstruktur, så man bliver tiltrukket til den der genetiske fejl. Jeg er ikke sådan en af detaljerne. Måske kan det også ligefrem være, at det er denne bevidsthedsstruktur, som fremkalder den uheldige mutation, som man har brug for at skabe sig en fysisk pendant til ens eget bevidsthed. Og i endnu værre tilfælde er Martinus inde på med alkohol og tobak, at der kan man ødelægge hjernen og lungerne. Og man kan, altså det der med at være alkoholiker, der er jo nogen, de kommer ikke ud af det her liv, og de dør jo altså som alkoholikere. Så kan de komme igen i næste liv. Og der har de altså fået talent for at bøje armen. Og det vil så sige, at har man været alkoholiker i et liv, så begynder man at drikke som meget ung. Og man drikker meget.
Og hvis man så drikker et liv mere, jamen, så begynder man næsten at drikke som stor barn, og man drikker mere og mere massivt, og man synger dybere og dybere ned. Og hvis man virkelig er alkoholiker, 3-4 liv efter hinanden, så kan man altså havne som åndssvag, dybt handicappet. Og der findes jo mange, man kan også tage for meget medicin og ødelægge noget ved det. Det kan også godt være, at man har måske spist p-piller i 20-30 år. Jamen det kan være, at det kan ødelægge en normal frugtbarhed, en fertilitet. Altså at der kan være misbrug på mange forskellige områder. Og for hver specifik misbrug er det også en specifik funktion, som tager skade. Og så bliver man født med en tilsvarende fejl. Man kan komme ud fra den der skæbnens ironi, at da man kunne få børn, der ville man ikke have det. Og så kan der måske komme et tidspunkt, hvor man gerne vil have børn, men så kan man ikke få det. Fordi det er også en alvorlig ting faktisk med hormonpiller hver dagligt og intern hormonpille, som modarbejder den naturlige mekanisme. Det er heller ikke godt, fordi det er igen altså et dagligt attentat, hvis man dagligt gør noget, der er forkert. Man ryger, man drikker, man spiser kød hver dag, man spiser for meget, eller man spiser for lidt, eller man spiser medicin eller piller. Altså hvis det er hver eneste dag, så sætter det sig altså en effekt. Kroppen er meget robust, og talentkernerne er meget robuste, men altså hvis det er hver eneste dag, år ud og år ind, så sætter det sig altså en effekt til sidst. I et foredrag nævnte Martinus også, hvis man gør sig det til en vane, at stresse for meget og sove for lidt, så ødelægger man nervesystemet lidt. Og jeg har selv haft perioder, hvor jeg drak meget kaffe og var meget stresset og sov for lidt og havde for meget arbejde. Og så kunne jeg mærke, nu er jeg sov for lidt, nu er jeg for meget arbejde, nu får jeg hovedpine. Og det er jo nogen, som af forskellige grunde bliver ved med at køre i sådan en trummerum. Og det vil så sige, at hvis man et helt liv mishandler sit nervesystem, så siger Martinus, så kan man i næste liv blive født med udpræget tendenser til migræne. Det er altså en vanvittig stærk hovedpine, ikke? Det er altså ikke tilfældigt, at nogen allerede fra barn eller ung har tendenser til migræne. Det er så fordi, at de har mishandlet deres nervesystem i tidligere liv. Så derfor er det altså meget vigtigt, at man ser op med sine vaner både på den ene og på den anden måde. Ja. Kommer man altså ikke ind på, at man retter op på nogle ting undervejs? Jo, det er selvfølgelig meget trit at høre. Jo. Migræne, der er jo nogen, der kan gå ind. Ja. Jo, recepten er meget enkel. Hvis nu man er kommet bort fra det normale ved at gøre nogle forskellige fejl, så siger Martinus, vejen tilbage til normalitet er at leve normalt. Ja, men det er dejligt at vide, at naturen det retter sig op alt sammen. Det retter sig op fuldstændig af sig selv. Men det kan tage lang tid. Og I kan godt forestille jer, hvis man har spist forkert i to liv, så kan det også være, at man skal spise rigtigt et helt liv eller to liv, før det er faldet helt på plads, ikke sandt? Men det synes jeg også er en stor trøst, og jeg er glad for, at du siger det. Vi skal jo ikke bare stå og male fanden på væggen, for det synes jeg også er dejligt at vide om naturen. Lige så snart man begynder at leve normalt, så kommer det på plads. Så kan man godt være hysterisk over, at man ikke bliver rask, og det batter ikke noget endnu. Jamen, man er på ret spor, og det vil rette sig op. Jeg har også engang tidligere i et foredrag her refereret til en undersøgelse, en stor skandinavisk undersøgelse på astmabørn. Og der har man undersøgt dem for deres rygevaner. Og der stod som stor overskrift i avisen, forskerne kunne slet ikke forstå resultatet, for det viste, at astmabørn røg mere end andre børn. Og børn og unge med astma begyndte tidligere at ryge end andre børn og unge. Men ud fra Martinus kan man forklare det på to måder. Det er for det første er det sådan, hvis man får en vane for at ryge, så får man et talent for at ryge, og den vane og talent tager man med sig. Vi tager alle vores vaner med over i form af de her talentkerner, både gode og dårlige vaner. Det er da klart, har man været vant til at gøre noget i et liv, ikke? Man er vant til at gøre det hver eneste dag. Jamen den vane tager man med sig i næste inkarnation. Så har man haft en vane for at ryge, så bliver man også født med også haft en trang og en vane med at ryge, så bliver man også født med en trang og en vane for at ryge. Men omvendt, så må man også regne med, at man ødelægger talentkernerne for at skabe sunde og normale lunger. Så det vil altså sige, at det kan være et symptom på, at man har mishandlet sine lunger i tidligere liv, hvis man bliver født med astma. Fordi forskerne kunne ikke forstå det. Hvorfor i alverden, de der unge børn og unge røg ofte 10-15 cigaretter, og det er meget ubehageligt at ryge, når man har astma. De kunne ikke forstå resultatet. Og det synes jeg, det kan forklares med Martinus. De har vanen med sig fra tidligere, og når det netop er dem, der har lungesygdom, hvorfor i alverden skulle de ryge? Jamen det er jo fordi, de har fået lungesygdommen af den dårlige vane med at ryge, de er kommet ind i sådan med at ryge. Og så har Martinus selvfølgelig også været inde på, at man kan jo også få forskellig åndelig eller psykisk ernæring. Og der taler han også lige frem i et foredrag om sjælelig underernæring, og der kan man så få en meget dårlig
ernæring. Og det er jo selvfølgelig, at når det handler meget om egoistiske og selviske ting, så kan man jo få en sjælelig underernæring. Men han var der inde på for eksempel, at mange af de romaner og film, man ser i fjernsyn, det er sjælelig underernæring. Man ser så mange film, hvor der er et forbryderpar, og de bliver fremstillet så meget sympatisk, og så laver de en masse bankrøverier og kup og så videre. Og så kommer politiet og skal fange dem, og de er så dumme, og de kommer i 10 politibiler, og de kører alle sammen op bag i hinanden. Og politifolkene, de er så dumme, og de der røver, de slipper altså godt fra det hele tiden, ikke? Det synes Martinus, det er sjælelig underernæring. Det ser ud som om, at man godt må snyde og stjæle og grine af politiet. Altså alt, hvad der sådan forhærliger magtsyge, egoisme, og altså det, at man må stjæle og lyve og alt sådan noget. Ikke? Og det er utrolig meget af den slags, som forhærliger. Jeg synes, der er så mange cowboyfilm og kriminalfilm og så videre, som på en eller anden måde gør skurkene og banditterne, Butch Cassidy and the Kid og hvad de hedder. Altså, der er også mange af de der cowboyfilm. Det er helt i orden, at man skyder og dræber og så videre, fordi der var lige noget, de skulle hævne, og det er helt i orden, man skal hævne det og så videre. Men det er altså sjælelig underernæring. Nu er det jo ikke så populært at læse i Bibelen, men det synes Martinus, det var altså meget bedre sjælelig ernæring. Og Martinus, han var jo også tit inviteret i biografen, og han havde altså det, at for en film skulle være god, så skulle man helst græde lidt. Altså man skulle blive rørt til tårer for, at den film den var god. Og det, der især rørte Martinus, det var altså det her med Kristusmotivet, ikke? Og det er altså noget med, hvis der er en, man har behandlet dårligt, forfulgt osv., og så lige pludselig, så er der en, der står og har brug for det der menneskes hjælp, men har så mobbet det og været efter før, ikke sandt? Og så er det jo tit, der kommer sådan nogle øjeblikke, hvor det menneske, der har været forfulgt og blevet dårligt behandlet, hjælper dem, som har forfulgt dem og undertrykt dem, ikke? Det er det, at man velsigner sine fjender, man hjælper sine fjender, dem, der har modarbejdet det, altså at, og så bliver man jo rørt, ikke? I har sikkert også set film, hvor forældrene har behandlet børnene dårligt, ikke? Og så på trods af det, så hjælper børnene og offrer sig for at hjælpe forældrene, ikke? Så der er mange eksempler på det der med Kristusmotivet, men altså, det siger Martinus, det er rigtig sjælelig, og det vil der komme meget mere af. Jeg så også det her tyske film, Das Leben der anderen, De andres liv, som fik Oscar for 1 eller 2 år siden, De andres liv. Og det var altså om en stasimand i Østtyskland, som blev sat til at skygge og spionere på en forfatter. Og han hørte, når han gik i seng med konen, og han fulgte med hele deres liv og så videre. Men på et tidspunkt, så ham den grove stasimand der, han fik faktisk sådan en medfølelse og en sympati for den stakkel. Så han prøvede at dække over dem, han overvågede, ikke? Og det er jo farligt, fordi så er det jo hans eget liv som indsats, ikke sandt? Og det var jo altså simpelthen så utrolig rørende at se, at han redder altså faktisk ham, forfatteren, ikke sandt? Så blev han ikke selv slået ihjel, men så fik han altså en hård straf, og han fik et elendigt job. Han skulle bare sidde og, jeg kan ikke huske, hvad der var, damp frimærker af, og han fik sådan en rigtig usel job, og som han gjorde det alligevel ikke. Og den fik en Oscar, og jeg blev så rørt, og mange græd, og de kunne ikke lade være. Og jeg tænkte bare, det er rendyrket Kristusmotiv. Altså man bliver virkelig berørt, når det er det, man velsigner sine fjender, ikke? Man hjælper dem, der har været imod en. Altså det er betingelsesløs kærlighed. Det gør ikke noget, at de er imod mig og forfølger mig og behandler mig dårligt. Jeg elsker dem og holder af dem. Og på den måde, der kan man sige, der er der jo virkelig noget sjælelig ernæring i Bibelen. Og det mener Martinus jo også i alle hans kosmiske analyser, altså i åndsvidenskaben, ved at studere sådan noget. Det er jo virkelig altså god sjælelig ernæring. Altså det er jo virkelig noget, som kan stimulere en til at praktisere næstekærligheden. Der var også flere forskellige detaljer om kosten, men vi har jo også en spørgetime, så det kunne man jo eventuelt vende tilbage til senere. Men det, der altså er det gennemgående i hele Martinus' kosmologi, altså hvorfor han lavede det, det er altså for at stimulere mennesker til at praktisere næstekærlighed. Og alt, hvad Martinus skriver, det er argumenter for, at det betaler sig at være god. Det lyder måske sådan lidt kremmeragtigt. Nu kom han jo også fra Jylland af, og han sagde jo tit, tingene er meget simpelt. Og ved en lejlighed sagde han, det er min mission at vise, at det betaler sig at være god. Og i dag er folk blevet så kloge, at de gør kun det, det betaler sig. Og det ser ud som om, at det betaler sig at investere i aktier, eller i hvert fald i fast ejendom. Og nu er det noget, der ser ud til, at det betaler sig at investere i guld. Men altså, og så gør folk det, fordi det betaler sig, ikke sandt? Og jeg synes
da jeg var ung der i 60'erne og 70'erne, der var der sådan lidt mere hippie og sådan lidt mere kommunistisk og sådan noget. Jeg synes, det er en kolossal bølge i dag, altså det med at spekulere i frit værdi og ejerlejligheder og andelslejligheder, altså jeg synes, og aktier og pensionsordninger, jeg synes altså, det er i den grad gennemsyret, at folk tænker i penge og tænker i, hvordan man kan rave så mange penge til sig som muligt, ikke sandt? Det ser ud, som om det betaler sig at gøre alt muligt for at få arbejdsfri indtægter, for at komme så lidt som muligt til pengene. Men får man en arbejdsfri indtægt, så er der altså nogen derude, som ikke får betaling, den rigtige betaling, de skal have for deres arbejde. Ja, men det der så jo er pointen ved det, at det er jo virkelig noget, der kan flytte verden, hvis man kan vise, at det betaler sig at opføre sig som Kristus. Hvis man kan vise, at det betaler sig at være god, ikke? Hvis man virkelig vil være millionær i næste liv, så gælder det om at give pengene væk. Jeg laver den der joke med, hvad nu hvis man var så heldig eller uheldig at blive millionær i det her liv og regne med i reinkarnation? Hvordan kan jeg så overføre mit liv til næste liv? Man kan måske ikke huske kontonummer, der er arvingerne til at rende med pengene i mellemtiden. Hvordan søren skal jeg bære mig ad med at overføre min formue til næste liv? Svaret er ganske enkelt. Giv det hele væk. Evigt ejes kun det givende. Fordi når man giver det væk, så får man det i sin karma. Og engang når folk forstår, den største rigdom, man kan spare op, den største rigdom, man kan få, det er at tjene mennesker, det er at hjælpe mennesker, og det er at give menneskene ting. Man bliver så rig, fordi det hele kommer igen. Og faktisk altså, det er saligere at give end at tage, og dem, der tager, de vil altså komme til at miste det. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg lige kom på det, men Martinus har i et foredrag, det var jo et hans tale, han holdt sådan nogle taler, fra han var 80 til 90 år, der holdt han næsten ingen foredrag. Så når man lavede en fødselsdagsfest for ham, så skulle han jo normalt kun give en takketale, men det udviklede sig til, at han gav et helt foredrag. Og der kommer man så ind på, hvem bliver de første mennesker, som får kosmiske glimt? Hvem bliver de første mennesker, som altså får åndelige oplevelser, kosmiske glimt og bliver indviet? Ja, siger han så, der må vi jo dele menneskene i tre store skæbnegrupper. Og den første gruppe, det er den tredjedel, som vil få en meget grov karma. Det er mennesker, som spiser kød, og det er mennesker, som går ind for oprustning, som går ind for forsvar, som går ind for militarisme, som siger, man må gerne dræbe i selvforsvar, og vi skal have en hær, hvis de angriber os. De kan få en meget grov karma. Så siger han, så er der en anden tredjedel. De vil ikke få en grov karma, men de kan alligevel få en meget streng karma. Og det er mennesker, som betjener sig af den narkotisk animalske ernæringskilde. Den narkotisk animalske ernæringskilde. Og dermed mener han altså, at de narkotiske, det er altså tobak og alkohol og narkotika. Og animalsk, det er jo altså det, at man spiser kød. Og det siger han altså, det giver alligevel meget alvorlige skæbne forhold, så de får alligevel en relativ streng karma. Men så er det så, han er inde på, at man skaber karma på tre områder i sin relation til andre mennesker, i relation til dyrene, og så i relation til sin mikroverden. Og det er jo meget oplagt, og det har jo været prædiket igennem årtusinder, at vi skal elske vores medmennesker. Men Martinus siger, det her med kærlighed til dyrene og kærligheden til mikrokosmos, det var ikke med i Jesu mission, det var ikke med i kristendommen, det var ikke med i jødedommen. Det har ikke været med i de store, jeg ved nu ikke med buddhismen, men ellers så er det ligesom, det har ikke været med der. Men det er så altså noget, som er meget centralt nu, fordi nu har vi så forstået, at vi skal elske mennesker, men så skal vi også bringes til at forstå, at vi skal elske dyrene, og vi skal elske vores mikroindivider. Og det har altså også noget med næste kærlighed at gøre, man skal elske sin næste, men hvem er min næste? Ja, det betyder ikke den der nærmest, den der næste en til en selv. Men det er faktisk ikke noget, der er nærmere en selv, end ens egne organer. Det er ikke bare kødklumper, det er levende væsener. Cellerne er levende væsener, molekylerne er levende væsener. Og det er virkelig at praktisere næstekærlighed, at elske sine mikroindivider. Og jeg har ikke været så meget inde på det nu, og tiden løber, men Martinus er inde på, at vi kan mishandle vores mikroindivider ved usunde nydelsesmidler og ved usund kost. Men vi kan også i den grad mishandle dem med forkerte tanker. Og Martinus mener sådan set altså, at årsagen til alle sygdomme, det skyldes tankefejl. Og årsagen til sygdomme er mangel på kærlighed. Mangel på kærlighed. Mangel på kærlighed til andre mennesker, mangel på kærlighed til dyr, og mangel på kærlighed til mikrovæsenerne. Og derfor er det jo også, at man kan sige, at man bliver syg af mangel på kærlighed, men hvis man ser på healing og mirakelhelbredelse, så er det jo folk, som gør til sig redskab for kærligheden. Folk, som vil det kærlige, ikke? Og det er også sådan lidt interessant, at det er kærligheden, der sætter tingene på plads, og det er kærligheden, der får,
for at få dem ud af plads. Så derfor er altså hele Martinus verdensbillede, det er en kærlighedsvidenskab, og den forklarer altså, hvad der er kærligt, og hvad der er ukærligt, hvad der er ondt, og hvad der er godt. Det er altså en morallærer, som prøver på at forklare, hvad der er godt og ondt. Og der har han altså alligevel også lagt meget stor vægt på, hvordan vi ved en sund og en god kost kan være med til at praktisere næstekærlighed til vores eget mikrounivers. Tak for opmærksomheden.